Hej, og velkommen til den her video. Det her er første gaming-video her på kanalen, Guld Gaming. Og vi skal spille noget... Ja, jeg har nok set det. Stille Brainrot. Ja, jeg har min lillebror med. Og jeg skal lige skrue lidt ned her, det er lidt højt lyden. Sådan der. Drenge og piger, dem vil se med. Hvis I ser, at jeg er lidt dårlig, så er det fordi, jeg har rebirth rigtig mange gange. Og vi skal have William op på rigtig mange rebirths i dag. Ja, jeg har kun 3 rebirth. Nej, 4. Jeg har rebirth for 3 gange. Jeg har 5. Jeg har 3 rebirth. Er der nogen af jer, der spiller, hvad hedder det, Stille Brainrot, så giv den her video et like. Er der nogen af jer, der spiller, så giv et like. Det må jeg. Men jeg kan godt lige se. Jeg skal lige hurtigt have rettet noget på mikrofonen, 2 sekunder. Ej, vi er der en, der har med din. Er der? Ja. Guys. Jeg har haft... Jeg spiller med William i dag, eller så var det ikke. Ja, det var i dag, ikke? Mia. Nej, det kan du ikke. Okay, det kan jeg ikke. Men til gengæld kan jeg det her. Nej, han stjæler den ikke. Han stjæler den ikke. Det er Jeg skal ikke have min base. Jeg skal have den. Du skal have den. Jeg skal bruge den til at rebirth med. Okay, kan jeg stjæle den her? Jeg får den. Jeg får den. Den er altså god for mig, den her. Det tog 700 i sekundet. Altså, Og mig og Emil, vi har lavet en taktik for at gøre mig bedre til Stille Brainrot, ikke? Så hver gang jeg rebirther, så tager Emil alle mine gode... Så Emil stjæler alle mine gode Brainrots. Og så får jeg dem tilbage, når jeg rebirther. jeg stjæler min fugte. Eller sådan, så stjæler jeg dem fra ham, når jeg har rebirther, for så har jeg dem stadigvæk. Det er crazy taktik. Jeg stjæler en, der hedder LOL. Og jeg er ikke sikker på, om den her lyd er god på videoen. Hvis den ikke er god i lyden, så kommer der selvfølgelig ikke nogen video op. Så kommer den her video ikke op. Så ja, for jeg har haft, lige inden jeg skulle starte med at filme, har jeg haft nogle problemer med min mikrofon. Men nu tror jeg, det er fikset. Ellers, hvis det er lidt laggy i lyden, så må jeg lige bære over med det. Men hvis det er for meget laggy, så lægger jeg den ikke op. Emil? Ja. Den her episode, ikke? Det kommer bare til at holde det kæft. Jeg skal lige have den her. Bjørn, skal vi ikke lave noget med en serie med det her? Men ja, det er din, Emil. Nej, det er det ikke. Nå. Det er dig, ikke? Emil, det er dig, der er der. Ej, min base bor herovre, Bjørn. Din base bor herovre, du mener, din base er derovre. Min base er derovre. Har jeg egentlig plads ovenpå? Bro, what the? Jeg har en plads ovenpå. William, der er en, der lige har joinet, så der har 5 Coca-Cola Fanto, og en med din. Mener du det? Ja. Han bor ved siden af mig. Ham her? Nej, du kan se. Og så lige om. Okay. Jeg føler ikke engang, der er sådan gode, der kommer herude. Udover den der. Nå, så får jeg det. Ved med jer mennesker. Det var eneste, der var god. Nå, jeg har lige fået en rainbow. Lige da vi startede, fik jeg en rainbow. Og ja, jeg ved godt, der er folk, der laver Stille Brainrot videoer, de laver sådan noget. Kan jeg komme op på 44 milliarder 1000 kroner dollars ting i deres videoer? Kan hele min base være fyldt med Coca-Cola Fanto? Ja, for eksempel. Men det laver vi ikke her. I den her video, der spiller vi bare. Bare et gameplay i Stille Brainrot. Stjæler lidt, bliver bare bedre, alt muligt. Og den her, det er ikke min, for den er lort. Den her, det er min, eller... Nej, det er det ikke. Jeg har kun en plads, jeg skal gemme til de gode. Ja. Mm. Hvis du tager de der legendary, Ja. så kan jeg stjæle dem, ikke? Ja. Og så kan jeg putte den over i rainbow. Men nu ved jeg ikke, hvordan lyden er, men du kan godt prøve at tale lidt højere, for jeg tror ikke, man kan høre det så godt. Okay. Ja, okay. Jeg får... Skal jeg lige stjæle ham her? Så... Nej, ikke den stiller. Den her. Ja. Hold da op. Den gjorde 500.000 i sekunder. Den her, det tjener mig 1,1 million, fordi jeg ikke har taget den langt. For satan! Og den er endda kun epic. Jeg kommer ned med, at jeg skal lidt upload. Okay, hvad sker der lige her? Okay, jeg ved godt, det lægger rigtig meget. Jeg håber, I kan bære over med det i videoen, at det lægger så meget her. For jeg har aldrig oplevet
på en video, at det lægger så meget. Grafikken lort, og det lægger. Jeg håber, I kan overleve, ellers så må I se en anden video på min kanal. Så ja, det var det hurtigt input, jeg vil sige. Tilbage til videoen. Jeg skal lige... Sådan der. Oh, shit, det lægger. Wow! Hold da op, nogle lag spice, der kom der. Hvad var det? Ja, jeg fløj igennem luften. Hold da op, det larmer meget mere. Du overbelaster min mikrofon, Emil. Altså. Ej. Jeg er både dig. Er det ikke en anden Coco Elefanto? Ja. Ja. Coco Elefanto er en fucking... Hvad tror du? En Coco Elefanto er en fucking Brainrot Guard. Ja, men... Jeg vil gerne have ham. Hvordan kommer de bare gående Brainrot Guards nu? De kommer bare lige pludselig. Og hvad med den her maskine her, Emil? Vi skal mangle 20 golden Brainrot, skal jeg sætte for dig. Men jeg har ikke nogen golden. Nej, det er min bikus dikus. Det er kraftedeme ikke din, Emil! Jo, det er! Det er min yndlings Brainrot! Kraftedeme ikke din. Men vent til den kommer. Jeg har ikke engang nogen golden. Jeg har legendary eller epic. Har du måske en Mythic? Kun epic eller legendary. Jamen, har du en Rainbow? Har du en Mythic? Jeg har epic. Nå, vi har den samme Mythic. Har du måske... Jo, jeg har den der, hvad hedder den? Den der er helt over i hjørnet der. Ja. Den der i Rainbow. Ja, jeg har set den. Ej, kan du lige gøre, så jeg kan komme ind i den base med? Har jeg gjort? Har du gjort det? Ja, vi skal gå på den ene. Der, William! Coco eller Fanto? Det er min. Det er min. Hvor er den? Det er min. Jeg vil gerne lige... Hvor er den henne? Du får den efter, okay? Hvor er den henne? Den er herovre under mig. Hvor er du? Hvor er der? William, det er min! William, lad være! Fuck. Mit liv. Det er rødt. Må jeg få den senere? Nej. Må jeg få den senere? Når du, okay, så skal jeg der. Når du har fået mange penge for den, Emil, så får jeg den. Gå væk! Okay, Emil? Gå ud! Når du har fået mange penge for den, så får jeg den, okay? Ja. Hvad er dårligst her? Det er den her, den sælger jeg. Hvad skal jeg ikke have? Jeg overvejer lidt. Vil du have her Bigos Digos? Nå så. Ja, det giver 10.000 i sekundet! Vi har tænkt, hvis man fik en Lavaska Tonita i Rainbow. Og det er min, ja. Det er Miro og og I går væk. Nej, den her, det er min. I går væk. Det er Miro, Rangutina og Narsini. Guys. Gå væk! Han tager den der sikkert. Der er så meget den der. Ja. Nej! Min brainrots! Min brainrots! Mine brainrots! Brainlots. Mine brainrots! Jeg skal sælge. Jeg må se, hvor mange penge der Jeg er. skal hurtigt sælge. Hvad Jeg skal have den her, Nej! fint? Den der blæksprutte, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg prøver at komme over i min base. De skal lige til min base. Ja, er det der din base, Emil? Min base. Du har Frutodillo, Octopusini, Elefanto, du har Nanasini. Du har 2 Nanasini, what the fuck, må jeg få en? Nej, du har en. Jamen, du har 2! Jamen, så får du 2. Spurt! Kurt! Ham der er min havde min værste Spurt. Nej, hvad? Shit, min base. Jeg kraftede med ikke min cappuccino, for helvede. Ikke min cappuccino. Der er ikke nogen, der gider at have den. Hold dog kæft. Hvis jeg får den her frugt, den har jeg ikke. Free spin om 2 timer. Jeg lader være med at tage min fucking frugtadillo! Jeg skal have frugtadillo. Ved du hvad? Nej! Guys, jeg er bukkebonger. Nej, Emil, jeg skal have den her. Jeg skal have den, Emil. Hvad hvis du bruger jeg bare?
Emil, jeg skal have den, Emil. Jeg har frutodillo for os satan. Drenge og dem, der ser med, skal jeg købe serverlock. Serverlock? Det skal du kraftedeme ikke. Så jeg der ikke, hvad serverlock er. Du får mere lock end alle andre gør. Du kan få... Men hvad er det egentlig lock? Altså er det lock sådan, så at der kommer det der ud af lock? Nej, så kan det være, at der kommer... I stedet for, at der kommer Coco Elefando om en halvanden år, ikke? Så går der Coco Elefando om 1 minut eller sådan noget. For dig kun? Nej, for jer alle sammen. Og så må du gerne. Så tager jeg den. Ved du hvad? Jeg er meget kold. Men hvor meget skal man have for at tage en? Det går så meget der. Hvor meget skal man have for at tage en Coco Elefando? Hvad? Hvor meget skal man have for at tage en Coco Elefando? 5 minutter. Og så tager jeg det en. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg køber det ikke lige nu. Der er jo plads i min base. Jeg er så med Jeg har ikke engang plads, tror jeg. Når I har set den video, så kommer der en Golden Gun efter den her video, så kommer der en ny video på min kanal. Og tjek den ud, efter I har set den her. Jeg skal have en krabberakadaka. Sådan en krabbechef der. Jeg kan ikke finde ud af det. Krabberakadakra. Der er min freaking kommentar på den. Men har du en krabbeting, jeg må få? Nej, men der var en freaking kommentar, jeg gerne få. Frigo Camelo, det er min. Den er diamond. Jamen, det er min. Jo. Fuck, det jeg giver op. Alle de har bare sådan 30 millioner, så tager jeg den. Altså, jeg har 1 billion. Fuck, det jeg gider ikke. Så tager jeg en herfra. Hvad må jeg tage herfra? Ikke en pind! Må jeg tage den, hvad hedder det, Octopusini? Nej. Din frutodillo? Jeg kan Emil! Åben for mig. Du skal jeg tage den? Ja, jeg tager den. 100 Jeg tager Skull Slap, jeg tager Coil Combo, jeg tager Rest Table, jeg tager Tason. Så 100 millioner, for at jeg skal reverse igen. Jeg har lige taget alt. Jeg skal have 100 millioner, for at jeg kan reverse igen. Men jeg har lige taget alt det gode her. William, husk nu, når jeg er reverse, så tager min Coco Elefando, ikke? Ja. Og så er det min efter, okay? Men når jeg er reverse, skal jeg kraftigt også have noget med. I hvert fald min Orangutini Assassini. Ikke der er en Frigo Gomelo. Frigo Gomelo! Ej, der er på den. Frigo! Jeg kan tage en lidt langt væk, så den er ikke gammel. Og Emil, så tager du en Tag den. Jeg... Nej, tag den for helvede, den. Gå væk! Gå væk. Tager den. Nej, William, du får den, når jeg kommer op på... Nej, Emil. Jeg tager den, Emil. Giv mig den nu bare. Jeg skal bare bruge 200 millioner, så får du bare roligt. Det er fint. Fordi jeg mangler 100 millioner, så får jeg. Det er muligt. Der er min nabo, kan have en orangutini. Tak, den vil jeg gerne have. Så lige jeg tager den hurtigt. Boneca Ambalabu. Nej, gud, nu ikke dig. Tak. Nej! Jeg bliver stjålet fra Emil. Min orangutini, Emil! Er det dig, Emil? Ananasini. Emil, giv mig den. Orangutini. Emil, jeg svæver. Og så gør jeg, så du ikke kan komme ind i min base. Nej, jeg lavede bare lidt sjov. Nå. Det har du kunnet gøre. Millioner. Hvad har du af gode sager henne? Ikke er en Coco Elefando. Jeg skal så meget herinde. Okay, jeg skal så meget ikke det. Jeg skal så meget herinde. Ej, stop nu dig selv. Og det der havde jeg mest med alle de andre folk. Jeg skal bare bruge alt. Giv mig den her, tak. William! Emil, hjælp mig. Jeg skal have den her.
Det er fint. Emil, hjælp mig, jeg skal have den her. Du får den. Nej, jeg fik den ikke. Fik jeg kraft. Ed med løgn. Det er kraftigt med løgn, jeg blev stjælet for. Gå væk! Det var mest min andre fik på med. Der er en golden ballerina cappuccino. Jeg har 2 pladser. Ja. Golden ballerina cappuccino, det er min. Det er det, jeg siger på. Det er min. Ballerina Jeg prøver at smide noget i verden. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. I tager den ikke. Har ikke noget piger, hvis I ser med? Ballerina Hvis der er kommentarer Ja. med. Hvis der er kommentarer med. Det er min. Drenge og piger, hvis der er kommentarer med, ikke? Ja, det er min. Det er min golden ballerina Drenge, hvis der cappuccino. er kommentarer med, ikke? Ja. Så skru lige ned i kommentaren. Om jeg har haft en cykel før. Skru ja eller nej, hvis der er kommentarer med. Ellers så giv den her video et like. Ja. Giv video like, hvis I har en secret eller en Brenda Guard. Og der er en, der har golden. William, Tralala gold. Og la vasca tu nitto! William! Her er la vasca tu nitto! En secret! Der er rainbow! William, han har en rainbow! Jeg skal op på øverste etage, skal jeg godt lige fortælle jer. Men nu åbner han base. 5 sekunder. Min base lige ved siden af. La vacca Saturno Saturnita. La Vasca Tunita. Jeg har lige stjålet La Vasca Tunita, Emil. Må jeg få den efter? Så får du mig din nu. Måske. Ja, jeg skal ligesom stjæle noget mere. Ej, jeg har ikke mere plads, Jeg sælger. Ikke mere plads, har jeg. Jeg sælger den der. Det her, det er jo til selv buffet. Ja. Min golden chocolate. Nej, det er nu heller ikke. Orangutini. 17.000, Fuck, vi er gode, William. 17.000. Fuck, det er så heldigt det her, William. Hvorfor er vi så heldige lige nu, William? Jeg ved det ikke. Syg. Det er sygt dårligt. 45.000? Bombomini Gussini. En mobil. Hvad er det, ham han laver? Hvor er han overhovedet? Jeg går af det. Oh my god. Jeg rebuff ikke før om 3 år. Jeg tager ikke en Coca-Cola Fanta eller Fanta. Problemet er bare, når man har det her, Emil. Vil du kan stjæle Coca-Cola Fanta eller Fanta? Jeg skal sælge det her. Men vi må få det la vodka på netter. Måske når jeg rebuffer. Måske. Nej, men William. Ja. Jeg mangler nemlig min samling. Orangutini Ananassini. William, du kan få mig din dun. Han er bedre, William. Okay, William? Måske. Jeg lover for, at han er fucking god. Nej! William, han er bedre. Emil, vent. Ikke nu, Emil. Nå, din dun er bedre, William. Ikke nu, Emil. Emil, ikke nu. Du bare tager mig Emil. din. Ikke nu, Emil. Jeg tager mig dun. Hvor er mig din dun? Ja. Kom hvis jeg har været, den giver 250.000. Emil. Vil du få min golden chocolate også, William? Ja. Nu skal jeg lige lukke her. Og hvis du lige giver mig ham lidt, Emil, ham der jeg havde, så får du den, okay? Vent. Så får du den, Emil, okay? Vent. Skal bare have ham lidt. Vent. Ballerina cappuccina. Emil. William, vent lige lidt. Du får den igen. Jeg skal bare lige... Og så får du den lidt med penge, okay, Emil? Får lidt penge af den, og så får jeg den altså. Fordi det var sådan set meget at stjæle den. William, du så have en chocolate plus en din lyn. Hvis du får ham der, så får jeg meget din dun og golden tralala. Okay? Er det en aftale? Så tager jeg tralala her. Vent. Inden du tager ham lige med. Så tager jeg lige en Coca-Cola Fanta eller Fanta. Ikke for mig. Nej, du har heller ikke en. Nej. William, han har ikke flere i sin... Han har ikke flere pointer tilbage. Det er crazy, det der.
Og jeg fik den. Og Emil... vent, jeg skal sige... Okay, om 16 sekunder, Emil, så tager jeg din golden traleo-tunnel. Hvorfor? Fordi så får du det der. Jeg har været så travlt med at stjæle fra ham her, at jeg har ikke glemt at filme mig. Yeah. Han giver nu, ikke? Og så John igen. Ja, John igen, det er bare fordi han bruger stemme i Lavaska Donito. Er det dig, Emil? Mm. Så åbn lige. Emil må gerne tage den her. Og du må tage mig din... Nej, vent, inden du tager toilettoilet, ikke? Ja. Så tag mig din. Nej. Jo, fordi han er bedre end toilettoilet. Hvor er mig din? Nej, tag toilettoilet. Ja, tak. Og så venter vi lige lidt, og så får du en møg med din. Okay? Tralalelo tralala. Okay? Og det er der John med toilettoilet. Men Emil, der er på et tidspunkt, hvor jeg tager, secreten tilbage. På et tidspunkt, ikke? Ja, lige i dag. Nej, men på et tidspunkt. Så hvis du rebuffer, så skal du sige det til mig. Og så tager jeg den, okay? Ja, jeg kan rebuff lige nu. Og jeg skal sige, Emil, hvis vi rebuffer, så tager den anden den, for så skal vi hele tiden gemme på den. Så kan vi skifte lidt rundt med... Må jeg så få den her, der bare skal du ikke der bagefter? Jamen, så skifter vi rundt, hvem der har den sådan noget. Okay, William. Tæller bare du lidt der. Jeg skal se, om jeg har plads. Det har jeg. Og så selv... Nej, William, vent lige, sælg lige nogen, okay? Fordi så tager du... Der var skal du lidt der, var din dun, og en koko eller fremtid eller fremtid. Okay, William? Okay. Til mig. Jeg sælger også den her. Fordi jeg er over til den. Og hvad skal jeg så sælge en til igen? Ja. Skal jeg så sælge en til? Så Nej, jeg har 3 pladser. Godt, så skal du bare lige stille. Nok den vigtigste, det var din dun. Så er mig din dun. Får jeg ham? Ja. Nej, du får O en... din dun. Du får en, måske en... Vi må se ham, der får en... Lille base. Ja. Han har en ny briller. Kig op. Vi har kig jo. Han har en ny briller. Jamen, han har 2 traleo-tralala, som jeg rigtig gerne lige vil have. Tralalelo tralala. Og basen er lukket. Okay. Jeg har måske set ham her. Han har måske en ny briller. Ja. Ah. Ja, ham der bor over for mig. Du har rigtig mange toiletter, tror jeg. Men jeg tager også det secreten her. Hvis jeg du skulle... Der var så penge. Der bliver stjålet. Luk. William! Jeg hjælper, hvis jeg kan. Skynd dig! Der er luk. Nej, og jeg skal lige tilbage, men jeg skal lige tilbage. Jeg er livet. Lige godt. Jeg tænker også, at du skulle videoen af lige om lidt. Ja, det gør vi nok også. Og jeg kan ikke join. Der er for mange endnu. Shit. Nå, jeg prøver at slutte videoen af i dag. Ja, vent lidt, for jeg skal lige se her. Og jeg stjæler... Nej, eller hvad? Jamen. Din, du, nej! Din, du, nej! Tralala! No! Ja, det er lige meget. Vi er lige! Jeg lever. Okay. Shit. Din, dun. Og min golden fucking tralala. Nej, men din har du stadigvæk. Fordi der er en, der er med kraft, der har en for dig. Okay, guys. Vi slutter videoen Og så af i kan vi dag. slutte videoen af nu. Kan jeg også lige der, seriøst? Kan du godt holde din kæft derovre? Jeg prøver lige at slutte en video af, tak. Den her spraypan, det siger det. Ja. Men tak for, at I så med. Skal vi igen 3? Jamen, tak for, at I så med. Husk at like og subscribe Beat Up Simulator. til min... Det lød forkert. Beat Up Simulator. Ja, beat it up. Like, subscribe, gå ind på den grimme fisk. Og like og Han har også brug for subscribers. Og så ses vi i næste video. Indtil da, så bye. Yeah. Wow. Hvad? Sigma. Ja, vi slutter videoen af. Hej.